Det, der driver os her på skolen, det er de unge mennesker, og det er at give dem en fremtid. Og det er især de unge mennesker, som måske ikke har haft det let i skolesystemet. Vi er virkelig dygtige til det med elever, som kan noget med deres hænder. Men man kommer her, fordi man gerne vil måske noget erhvervsrettet, men også fordi man gerne vil et fællesskab omkring det, og en masse andre unge, som har det på samme måde. Først og fremmest så kan vi tilbyde en mega dejlig skole med nogle dejlige voksne og dejligt personale, som vil de unge mennesker, og vi kan tilbyde et fællesskab. Og det kan være et fællesskab, fordi man kommer på vores ordblinde efterskole, og man gerne vil være sammen med nogle andre, der også har ordblindhed, og måske har mødt nogle af de udfordringer, det kan give. Men det kan også være et fællesskab om de ting, man synes er fede. Så man kan komme her og gå i skole, man kan få sin 9. klasse eksamen, man kan få sin 10. klasse eksamen, men man kan også komme her og være på et værksted et par dage om ugen, og også i sin fritid. Udover vores ordblind efterskole, så har vi også en fri fagskole, som er for alle elever, uanset om man er ordblind eller om man ikke er ordblind. Det er et fagskoletilbud, og det er, hvor man kan bo på skolen og specialisere sig i et område, som man interesserer sig særligt for, og derefter blive klar til et job eller en ungdomsuddannelse. På fagskolen der kan man vælge at specialisere sig i en af vores 3 branchefag. Man kan kombinere flere af værkstederne, som vores efterskoleelever også har som linjefag. I vores branchefag håndværk og teknik, der kommer du ud omkring træ og metal og mekanikerværkstedet. I branchefaget pædagogik og care, der fordyber du dig i de pædagogiske værktøjer. Der er noget relationsarbejde, og der er også noget arbejde med noget psykologi. I styling, der bliver du specialiseret i blandt andet hår, men der er også make-up og mode. Når de unge mennesker de går fra os her på skolen, så går de herfra med en øget selvtillid, og de er simpelthen blevet udviklet som mennesker og går herfra mere voksen, og de ved, hvem de selv er, de ved, hvad de vil, og de er klar til at gå videre her i livet og tage en uddannelse eller tage et job og finde ud af, det er det, jeg vil. Og det er vi mega stolte af, at vi kan give dem.